Dung dung. Hvem er det? Det er julehallo. Kom ind. Den der mand med hallo. Kom ind. Kom så ind. Hvad vil du her? Jeg vil så den der hallo. Oh my goodness. Ja. Sådan. Det kilder. Ja. Prøv at se. Hvis I kan se, hvad de mænd laver. Se, ja, de gør. Godt nok frække, ikke? Så lige så kommer der flere mænd. Ja. Og det var så Philip, ham her, der overlevede det sidste. Ham her hedder Semanuggets. Philip og Semanuggets overlevede. Og vi vil så godt lige fortælle en historie om Philip og Semanuggets. Nu smider vi lige det hus væk. Nej, det skal I ikke tænke. Men I slutter stadig pænt bare. Ja. Og så min ven her vil lige fortælle en historie om det, imens jeg lige skal op og tegne noget. Jeg hedder Semanokit, og jeg bor på Nørrebrogade, hvor de der dildedrenge er. Jeg spiser patter hver dag. Det ligger min mors fisse, og det kilder nogle gange lidt på mig, min tone. Jeg kommer på Vesterbrogade hver dag og går i den her pornobutik. Og så ses vi igen lidt senere. Hej! Løbende. Han kommer så meget løbende, at hans ben falder, så nu må vi lige samle ham op, ikke? Så han kommer løbende. Nej, du må ikke. Det er bolle. Vi hedder Semanuggets. Jeg holder øje med dig. Jeg holder øje med dig. Så vil vi gerne ikke sige farvel, fordi jeg skal lige styre os op til jer. Min lur. Min stripper. Det kilder. Ja, det er så os, der har lavet den her klamme vis på med de der lille der går så. Og så siger vi. Og så kilder det igen. Jeg har rent igennem næsen på mig. Og prøv at se, jeg tror faktisk stadig, det knipper. Ja, det gør det. Det kan være frække mænd. Så kan vi se. Så lige pludselig, så nu vil jeg lige sige noget. Kommer lige om lidt. 2 sekunder. Jeg kan lige 2 sekunder. Jeg lige pille min hænder. Altså giv mig lige den der stang. Jeg er ikke stiv. Ja. Jeg kommer lige om lidt. Min lur! Hvor er det der tørkler? Kan du sige farvel, Sila? Farvel! Fordi jeg kan lide jer. Ha' en rigtig sjov dag i dag. Hej hej!